I den her video der vil jeg lave et forsøg, hvor jeg bruger det farvestof, som findes i rødkål som en pH-indikator. Det betyder, at man kan bestemme pH-værdien af forskellige opløsninger, og at man kan bedømme, om der i opløsningerne er stoffer, som reagerer som syre eller som baser. Jeg har i det her tilfælde valgt at kigge på 7 forskellige husholdningskemikalier, men man kan i virkeligheden bare vælge kemikalier, som man har lyst til, så længe man sikrer sig, at de ikke har for kraftig en farve, da det vil interferere med de farver, som vi skal se pH'en ud fra. Forsøget startes med, at rødkålen skæres og hakkes og puttes i et bæreglas. Til samme bæreglas tilsætter man kogende vand, og det kogende vand sørger for, at farvestoffet fra rødkålen bliver ekstraheret og kommer ud i vandfasen, på præcis samme måde som når man laver en kop te. Man kan se, at processen går rimelig hurtigt, og vandet bliver hurtigt blåt. Det er også værd at bemærke, at farven er blå og ikke rød, som man ellers skulle forvente for rødkål, men det skyldes altså som sagt, at stoffet vi har er pH-aktivt, og rødkålen i sig selv er en lille smule sur. Når man har gjort det, så hælder man det over i et nyt bæreglas for at sikre sig, at der ikke er klumper af fast rødkål, og man er dermed klar til at bruge sin opløsning. Farvestofferne, som findes i rødkål, er en type af stoffer, som hedder antocyaniner. Antocyaniner findes jo ikke kun i rødkål, men f.eks. også i andre planter som brombær. Hvis man ser på antocyaniner, jeg har tegnet op her, og kigger på den til venstre først, så kan man se, at hver gang man går fra venstre mod højre i en af de her reaktioner, så sker der det, at man afgiver en hydron. Hydronafgivelsen er selvfølgelig ikke noget særligt, det er jo bare en normal syre-base-reaktion, og vi kan se, at den syre-base-reaktion sker ved omkring pH-værdi på 3, på 6, på 8 og på 10. Det, der er specielt her, er, at antocyanierne her har forskellige farver, alt efter hvilket stof man har. Så når man kan se, at man starter med et rødt stof, som bliver violet, som bliver blåt, som bliver blågrønt og som bliver gul til sidst. Og disse farveskifter er altså nogle, man kan lave, fordi man kan manipulere pH-værdien og dermed styre, om der bliver afgivet eller optaget hydroner. Man kan dermed styre, om reaktionen forløber mod højre eller mod venstre. Det indikeres også ved de dobbeltpile, der er tegnet. Dog skal man være opmærksom på, at den sidste stof, som er det gule stof, er der kun tegnet en enkelt pil. Og det er fordi, når stoffet er ved så høje pH-værdier, så omlejres det til et stof, som ikke bare er en helt almindelig syre-base-reaktion, og som derfor ikke kan løbe tilbage på samme måde. Derfor kan ens indikator også gå i stykker. Hvis man først får lavet den gule form, kan man altså ikke få den skiftet tilbage til nogle af de andre farver. Skiftene sker ikke sådan straks ved en bestemt pH-værdi, og derfor så bliver pH-skalaen, man bruger, mere en sådan blandingsmodel, som er den, der er tegnet aller nederst. Men med den her oversigt, så kan vi altså umiddelbart begynde at måle pH-værdien på nogle forskellige stoffer, som vi ikke ved, hvad er. Hvad er de 7 husholdningskemikalier tilsættes nu til et reagensglas? Mængden, man tilsætter af dem, er forholdsvis arbitrær, men det er vigtigt, at det er nogenlunde den samme mængde, hvis man gerne vil have sammenlignelige resultater. Det er værd at bemærke her, at faste stoffer som f.eks. natron, jeg arbejder med, selvfølgelig skal opløses, før det kan bruges, og det opløses her bare i demineraliseret vand. Når alle glassene er blevet tilsat deres husholdningskemikalier, kan man gå i gang med at tilsætte rødkålsaft til glassene. Igen her tilsætter man den nogenlunde samme mængde, selvom den præcise mængde er rimelig arbitrær. Når det er gjort, så sætter man en prop på alle reagensglassene og ryster dem, sådan så rødkålsaften og kemikaliet blandes. Når rødkålsaften og kemikalierne er blevet mixet, har man nu den flotteste regnbue, man kan gå i gang med at analysere. Ud fra farverne og ud fra pH-skalaen, som man havde før, kan man nu gå i gang med at analysere pH-værdien af hver enkelt kemikalie, man har arbejdet med, og dermed om det har reageret som en syre eller som en base. Man skal være opmærksom på, at ens farver godt kan variere i nuance, fordi der er forskel i den koncentration, man arbejder med. Derfor er det altid en god idé at inddrage vand, som jeg også har gjort her, fordi vandet kan bruges som et referencepunkt, hvor man ved, at pH-værdien er 7. For nogle af de glas, der har meget sammenlignelige farver, kan det være en god idé at sammenligne med hinanden, hvis man er i tvivl om, hvorhen de ligger relativt til hinanden på skalaen. Her er det eksempelvis eddike til venstre, kalfjerner i midten og citronsaft til højre. Og derefter har vi natron til venstre, vand i midten og dansk vand til højre. Jeg har her noget rødkålsaft til overst, og jeg besluttede mig for at lege lidt med det, i stedet for bare at hælde det ud i vasken. Det gjorde jeg ved først at tilsætte noget afløbsrens og siden noget kalkfjerner til det rimelig nænsomt. Når man laver tilsætning af stofferne her rimelig nænsomt, så kan man se, hvordan reaktionen selvfølgelig starter i det område, hvor man tilsætter stoffet, men man kan også se, hvordan at syre-base-reaktionen lige så stille folder sig ud og blander sig i hele glasset.
Shiobase-reaktioner er nogle af de hurtigste reaktioner, der findes, og derfor muligt at gøre på den her måde. Og man kan sige, at hvis man havde mixet blandingen, som vi gjorde med alle de andre, ville der selvfølgelig være sket et instant farveskift. Men ved at tilsætte det nemsomt, så får man altså de her små farvetornadoer, og man dybest set kan sige, at man kan se reaktionen med sine egne øjne. Og det var, hvad jeg havde at vise i den her video. Hvis man gerne vil se noget mere om teorien bag syrebasekemi, så kan man tjekke de to videoer, der er ude her. Og man kan selvfølgelig også altid finde flere videoer, både på YouTube, men selvfølgelig også inde på hjemmesiden.